Hej og velkommen til vores server nummer afsnit 9. Jeg er lige i gang med at lave en frokostpause for noget. Vi har faktisk fået bygget ham der Mario der. Jeg kan lige gå over og vise ham. Han er en stil, ligesom. Okay, må jeg høre. Og det er meget hyggeligt. Jeg skal kigge lidt efter inde på YouTube. Ja, men det var vi nødt til, at vi kunne ikke huske det. Ja, nu synes jeg meget pænt ud. Skriv en kommentar, hvis I synes, det er en god idé. Hvis I gerne vil have, at vi laver flere. Måske flere figurer, men det gør vi helt sikkert. Jeg kan se den anden side, der ser det lige så sejt ud. Og så vil jeg vil gerne vise, hvor meget melon jeg har skaffet. Fordi jeg sætter sådan her. Så meget der. Ja, man tror nok, at jeg sætter mange, men ikke særlig mange. Et par stykker, ikke? Nej, det hjælper ikke. Der er lukket. Du må ikke gå hen. Du må ikke gå hen. Ud! Ud! Det hjælper ingenting, det der. Ud! Ud, helt ærligt. Eller kommer ind og røver din butik. Nu! Ja. Men det er sådan her, det betyder, at vi har åbnet vores butik. Wow, lad du være. Det betyder, at vi har åbnet vores butik. Min butik er åben. Ja, så lukker den bare ikke. Der er nogle af de døde zombie. Dumme zombie, mand. Okay, men vi har tænkt os at bygge nogle andre figurer. Jeg har tænkt mig at springe byen op. Hvis du gør det, du bliver fedt. Prøv at se lige sådan. Kan du noget, eller hvad? Nej, tror jeg så ikke lige, du kan. Okay, men altså. Jamen, det var lige fordi, at hvor er du? Hvor? I hvad? Over i Minecraft byen. Okay. Du mener over til en T-sted, eller hvad? Og det er lige her, til en serie i nærheden af en lighter. Nej, jeg skulle ikke have en serie, det var fedt.
Wow! Wow! Jeg vil se TNT-stedet. Hvor er TNT-stedet? Hvor er det? Hvor er vores TNT-sted? Hallo? Her. Lige der. Har du sprunget det der? Er du klar til at løbe? Nej. Løb! Løb, jeg springer! Okay. Prøv lige vent lidt. Ej, undskyld, jeg lige lukket ud, men altså, det er fordi, at nogle gange kan det ske. Vi er i gang med at lave et stort kæmpe mine. Ej, masser af en. Nu skal jeg bare lige, hvordan jeg kommer op. 46. Jeg kan ikke komme op. Hvis jeg var der, så gad jeg have løbet nu. Der er TNT'er! Hvad? Hvad gjorde han? Hvor er du? Ja. Vi er sgu da allerede for at lave et fint minehul. Og nu er jeg nødt til at lukke ud igen. Men vi ses. Læg en kommentar i kommentarboksen, så vi ses. Hej!